Chef for filialen endelig oprendt dagen. Da-da-da-da-da-da. Bykonge blev jeg, det var sagen. Da-da-da-da-da-da-da. Jeg kunne nå at skimme de fleste lån på vej fra Rotary til stadion. Det gik godt lige indtil jul, hvor kreditrapporten den blev gul. Da-da-da-da, hvor kreditrapporten den blev gul. Jan må det være sådan. Fodbold og Rotary er et tidsmæssigt pres. Da-da-da-da-da-da-da. Jeg rendte til så meget, at jeg fik stress. Da-da-da-da-da-da-da. Derfor gav jeg slip på grebet om kredit og gav det til den nye ham fra Nykredit. Han var da vist nok god til lån, men så ringede min telefon. Da-da-da-da. Det var Jørgen C. egen person. Sidste vers. Kredit Jynke, han var langt fra sød. Da-da-da-da-da-da-da. Rapporten, den var blevet rød. Da-da-da-da-da-da-da. Nu slider jeg med røde lån, det er så slemt. Det søde liv som bykonge næsten glemt. Det var et liv i sus og dus, men nu synger jeg kreditrapport blues. Da-da-da-da. Ja, nu synger jeg kreditrapport blues. Da-da-da-da. Ja, nu synger jeg kreditrapport